Der er valgt en længde på 2 meter til at blive skåret af slangen, og vi trykker start automatisk. Vi går herover og kigger, så kan vi se, at der kommer en lille stump slange ud til at starte med. Der. Så går robotarmen hen og tager fat. Den går hen og skyder et projektil igennem for at tjekke, om der er gennemgang igennem slangen. Der var gennemgang, så nu bliver den kørt hen til en palle, som den så skulle lægges på. Altså til at starte med, der har den ikke virket. Der har været nogle fejl i systemet, som jeg har skulle finde og udbedre. Det har både været nogle komponenter, der skulle skiftes, og også lidt i koden, der har været lidt spændende. Den har jo målt noget slange af og skåret det. Så på et tidspunkt så er der købt en robotarm, få den til at tage slangen og puste igennem. Og så er planen også, at der skal noget label på. Altså det bliver en automatisk proces, der kan køre hele tiden. Det bliver mere ensformet arbejdet, så man får det samme produkt hver gang. Hvor hvis det er en medarbejder, så kan det svinge lidt. Jeg kunne godt se, at der måske er nogle sikkerhedsmæssige ting, der kunne forbedres, og noget automatisering, der kunne ændres på, så det vil blive mere optimalt. Også nemmere at fejlfinde på, hvis der en dag skulle komme en ny fejl.